Hej alle sammen og velkommen tilbage til Lossberg. I dag skal vi, som vi talte om i episoden i går, op og have læsset noget ensilage i vores store græsvogn. Så vi har pludselig lavet det om til en ensilagevogn, kan man faktisk godt sige. Nu skal vi lige først have den her lille pallegaffel sat af. Den kan vi have godt nok op ved at have nogle gafler stående, faktisk. Men det er åbenbart nødvendigt. Den ene er faktisk ikke helt nødvendig. Nu kører vi op til køerne og skal have fat i vores skovl til den her maskine, og så må vi i gang med at læse. Det tager nok noget tid med den lille skovl, men det er kun indtil vi kommer ned til biogasanlægget med det første læs. Og så låner vi gummigeden dernede fra. Det kommer til at gå lidt stærkere faktisk. Hov. Ikke så hurtigt. Det skal jo gerne være realistisk, den serie her. Så godt som det nu kan. Jeg har sagt så mange gange. Det er fordi jeg vil bare gøre det så realistisk som muligt, men det er ikke altid det lige kan lade sig gøre. Nu skal vi lige have fundet den skovl. Ja, dyrene de larmer lidt, men de har da faktisk stadigvæk noget at spise. Så der er der ingen grund til at lave sådan et spektakel faktisk. Så må vi lige have den der koblet på. Sådan der. Så skal vi om at have en vasket. Fordi den er jo nok fuld af møg. Og der er jo en eller anden stor torsk, der har sat en traktor lige nøjagtigt der, hvor vi skal om og vaske vores skovl. Hvis vi nu lige gør sådan der. Og sådan der. Bare ud med den. Må den så ikke, at vi kan nå hår med vores slange? Det håber jeg. Vi prøver i hvert fald. Den var faktisk ikke blevet så beskidt. Ej, hvor den kommer til at skinne. Kan vi lige give julen også lidt her, for hvis nu skal ind og køre vores ensilage, så skal vi jo ikke have møg over julen. Kom så, forsvind. Den der, den blev da godt nok hurtigt beskidt. Nu synes jeg da ikke, vi har brugt til ret. Nå, det er lige meget. Det var ikke den, vi skulle være. Så nu skal vi koncentrere os om den her. Det der, det er bare fint. Sådan. Ind med os. Bak. Så kan vi godt lige tage den her lidt tilbage. Vi kan nok ikke få den helt tilbage. Vi skal lige ud og have åbnet den silo der. Er det ikke også cirka sådan her, man gør det? Det er det. Vi prøver. Der var. Bunkersejlet was opened. Jeg skal lige have noget fuel straks slået til. Ej, der er højt deroppe der. Det er der godt nok. Det er ikke lige godt det her, det kommer til at gå, uden jeg laver buler i den vogn her. Den er måske lige høj nok til det job her. Men det er egentlig det eneste, vi lige har lige nu. Så må vi nøjes. Der kommer 4% i per skovlefuld. Det er 20 skovlefuld. Det er ikke... det lyder ikke lovende. Når en episode faktisk kun lige er mellem 30 og 40 minutter. Sådan. Jeg troede faktisk også, der kunne være mere af den skov her. Det kan der så ikke. Men vi har god tid. Det fylder ikke mig. Det her, det kommer til at give en frygtelig masse penge, tror jeg. Nu læser vi lige lidt her, så må vi lige se, om jeg lige skal tage over selv. Ellers så kan det da godt være, at den her episode her, den varer helt til juleaften. Hvis vi skal gøre det med den her lille skovl. Men nogle steder, der har man jo ikke en skovl, der kan være med i. Så tager tingene jo bare længere tid. Men nu skal vi er jo en stor bonde i Lossberg, så det duer ikke, at vi ligger og kører rundt her med småtterier. Der er det jo mig, der hældte over gulv der om bagved. Det så faktisk ud, som om jeg hældte en hel del ved siden af. Så. Ja, der forsvinder der lidt i den silo her, men det er da godt nok ikke meget. Der er faktisk lige før, man skulle bare købe en transportbånd, der kunne nå helt ned til et biogasanlæg. Eller købe et biogasanlæg og lægge lige her ved siden af. Det var måske hurtigere i længden. Hvorfor skifter den nok lige side? Der skulle den der. Sådan. Men når den ikke skifter side, jeg har jo sådan en drejeknap her. Det er faktisk ret smart. Men jeg har jo nærmest næsten lovet, at der kommer et setup-video. Der er nogen, der ønsker at se, hvad setup jeg sidder og spiller med. Det skal man selvfølgelig have lov til. Jeg skal lige have gravet det her sådan lille kamera frem og se, hvordan jeg får det til at virke. Jeg har ikke lægget et eller andet sted. Jeg har aldrig brugt det. Det var nok et eller andet, der fulgte med i en eller anden ugeblad. Eller et eller andet, som min mor har købt. Så jeg har aldrig rigtig brugt det. Så det skal jeg lige have fundet ud af, hvordan det virker. Og hvis ikke, så må det kunne lade sig gøre at lave en eller anden slags video på en telefon. Og så må jeg jo se, om jeg kan få det lagt op på den måde. Wow, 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 torsk. Så. Det her, det er sidste skovlfuld, for at den her vogn her, den er fuld. Det håber jeg i hvert fald. Og det er det. Der er faktisk en lille smule mere tilbage i skoven, når vi lige har tippet det her. Så er vognen 100% fuld. Og så kører vi lige hen og læser det her af igen, fordi nu skulle vi jo egentlig gerne være færdige med den her lille gravemaskine. Lige for den der trum ind. Og for den kører væk. Så den ikke står alt for meget i vejen i hvert fald. Vi kan da lige køre den her ind, så kan vi lige se, hvordan vores dejlige rundballer de har det. Og de står der faktisk... Nej. Åh, de står helt helvede til. Nå. Vi skal ud og have fat i den her hop. Sådan der. Så skal vi lige have den bootet op igen. 51.000 liter. Og den kan vi slæve det med 209 heste. Jeg tror vi kan. Ja, vi er nok nødt til lige at tage kantstenen der. Nej, det var jo faktisk ikke nødt til, men jeg var nødt til ligesom undskyld, fordi jeg ikke kørte udenom. Det var egentlig bare en dum undskyldning. Ja, den har lidt at give sig til. Det har den. Sådan. Jeg skulle lige til at sige, hvorfor kunne jeg ikke se, hvor meget brændstof den brugte, men det er jo egentlig ikke i den serie her. Det er The Old Stream Farm, der kan man se ned i bunden, helt ned i højre hjørne under den lille traktor, hvor der står 53. Der kan man se, hvor meget hjulspænd den laver. Nej, firehjulstryk, træk, firehjulstryk, nej, Rose, det hedder ikke firehjulstryk, så kan du ikke bilde alle folk ind, det hedder. Det hedder firehjulstræk. Når det er slået til, og så kan man se, hvor mange liter. Ej, den er blokeret. Det var egentlig fedt. Nej, det var ikke fedt, at jeg kørte så stærkt, jeg var nødt til at blokere, men det var da fedt, at den kunne blokere ned ad bakke, fordi jeg havde for meget fart på. Og der kan man også godt se, hvor meget brændstof den bruger i timen. Det er faktisk fint nok, at man lige kan det. Selvom jeg også kan se, hvor meget brændstof jeg har på, så er det egentlig lige meget, hvor meget jeg bruger i timen. Så kan jeg bare køre hjem og tanke, når den er ved at være tom. Men det er rart nok lige at have nogle tal at arbejde lidt med. Og vores mark derinde er faktisk blevet gul. Ah, den er flot. Så skal vi herind og se om vores biogasanlæg. Der kan vi godt lige dreje ind foran ham der, fordi han kørte faktisk også alt for stærkt rundt i det sving der. Han nåede der overhovedet ikke at se, om der kom nogen som helst. Er der så ikke et eller andet med den vogn her? Den kan ikke lige komme ordentligt rundt her. Nej, det var ikke sådan. Nå, vi skulle zoome ud. Var det ikke et eller andet med, at jeg var ved at banke ind i noget sidste gang? Det var jeg nok ikke. Det er faktisk gode billeder heroppe fra. Det er nærmest hele droneflyvning. Farming simulator med drone. Man er faktisk blevet lavet en drone til farming simulator. Men nu når jeg er heroppe, så kan jeg jo lige så godt lige... Nu er jeg spændt på, om jeg overhovedet kan det her, som jeg har tænkt mig at prøve. Ja, vi er nødt til at se det heroppe. Jeg kan ikke se, hvor langt jeg kommer. Nu skal det hjul derom, når jeg ikke kan dreje. Sådan der. Jeg tror faktisk, at vi er nødt til at stoppe her med vognen. Ikke episoden er jo rigtig klogt, at der er lang tid nu. Rolig. Sådan der. Hopper vi lige ud. Så skal vi om at have startet det her conveyor belts. Og hvordan gør vi det? Skal vi ikke prøve at hoppe ind i sådan en der? Starten. Dem skal man faktisk hoppe ind i, ligesom man hopper ind i en traktor. Så kan man se nede, der er så lige et batteri, der lyser. Den lyser ikke mere nu. Viser, at den er tændt. Så kan jeg godt prøve at læse af. Det kræver det ikke lige, at vi lukker døren, men jeg har det lidt med, at når det der interaktive control, det er slået til, så kan systemet måske godt finde på at lave en lille smule ballade. Yes! Det virker faktisk ikke, når jeg læser af, sådan som man normalvis læser af. Selvom man kan ikke læse forkert af. Det lød måske heller ikke helt rigtigt. Jeg skal jo lige passe på det der conveyor belt der, fordi den kan godt komme på at hæve. Men for at læse det af her, er jeg nødt til at trykke på en knap, jeg har, der hedder Dump on Ground faktisk. For ellers så kan den ikke. Jeg er jo nødt til lige at holde øje med, at den der conveyor belt, den ikke hæver alt for meget. For det går galt så. Ikke at det er ved at være der. Så må jeg jo lige... her kan vi køre den lille OCB ned, og så kan vi og skovle ind med den. Sådan der. Det var den. Og så længe der egentlig kun er 50.000 liter i den her, så, eller 51, så burde det faktisk kunne være oppe i det hele. Der burde faktisk kunne være rigtig meget, for jeg kan se, det retter jo lige igennem. Men ved I hvad? Det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg får mine penge, og nu øges regn, nu skal jeg den nemme herinde. Nu håber jeg også, at jeg... der kan man faktisk se nede i bunden literforbrug. Så var det altså ikke kun for det andet map. Den kan ikke starte. ja, så kan han da sagtens låne den ud. Siger, tag du bare den gummigede. Jeg bruger den ikke alligevel. Ej, det kan da godt forstå, at han ikke gør, hvis han ikke kan starte den. Store og torsk, så vil han have, jeg skal lave den åbenbart. Nå, jamen det må vi jo så få gjort for at låne den. Nu ryger der nok beklageligvis nogle skilte, når jeg skal have ham der til at følge efter mig hjem. Og jeg vil egentlig helst gerne selv køre i min nye John Deere. Men de her knækstyrede maskiner her er vores medarbejdere bare overhovedet ikke særlig gode til at køre. Se, hvis han nu kører rundt uden at smadre et skilt, så må vi jo så håbe, at han kan nogenlunde det samme. Det tror vi så ikke helt på. Han havde faktisk sagen. Det er næsten det samme, som jeg havde faktisk. Så prøver vi at køre op til at læse en vognfuld mere. Eller læse et læs mere. Ej, det her er vel en vognfuld. Det er jo lige meget, altså. Ja, pyt. Vi læser et læs mere. Jeg må hellere køre ind i siden, fordi at ham der... Jeg kom altid til at tænke på, havde vi ikke også sådan nogle konvejerbælter stående om i skoven? Fordi så kunne jeg da egentlig hente dem hjem, og så sætte dem op herinde i min ensilage. Så bare køre vognen ind under. Det kunne vi måske gøre. Det var måske en god idé. Ej, jeg elsker at køre gummiged. Så det gør vi. Hvis den kan komme op her. Se ned i højre om, hvor der står Ø46. Den skulle gerne falde, når jeg kom herop ad bakke. Eller når jeg slipper gas i hvert fald. Så pumper den bare 46 liter igennem i timen. Det er eddermame meget. Vi vil hellere blinke, så vores traktor bagved og kan forstå, at vi skal dreje her. Den er med her og faktisk ret god til at følge efter os. Så nu lige køre over og sætter den her over ved kant her. Han kommer bare og har en rundt i sving der. Så for den. Nu snupper jeg lige den traktor her. Ud med dig. Selvom du gjorde et ganske udmærket arbejde, så er jeg faktisk ikke helt sikker på, at du kan få den bakket rundt. Det er jeg ked af at sige. Men sådan er det bare nogle gange. Så skal jeg lige have ham slået fra. Nå, det kostede 9 euro. For han skulle køre hjem ned fra biogasanlæg. Der kommer jeg aldrig om med den her. Den drejer altså også lige lidt på en mærkelig måde. Ikke, nej, den skal nok dreje sådan. Det er jo en stor hjælp til, når man kører rundt med sådan nogle store maskiner. Men det er ikke en stor hjælp til mig, faktisk. Der kan jeg måske krimle den rundt, hvis jeg er heldig. Uden at rive halvtaget ned på vores gamle, fredede staldbygning, ligner det nærmest. Det blev der. Brems for dalen. Så skal vi ud. Jeg har lukket den der er en fart, så det ikke regner ind. Så skal vi se, om vi kan få smidt et læs mere i. Og jeg skal lige have lavet sådan, at den ikke brems. Hvorfor bremser den ikke? Så den ikke kigger bagud. Sådan. Det her, det kan kun gå stærkt. Det kan da ikke passe 5.000 liter kun. Det kan det åbenbart. Jeg mente altså, den tog lidt mere. Men det gjorde den så ikke. Jeg synes altså, der er et eller andet, der siger mig 10.000 liter på de her grabs her. Grabs. Jeg lige husker at have converter sat i fremad gear. Kører den jo ikke ret langt. Firehjulstræk, for den er jo også forhjulstrukken sådan en. 5.000, nå. Ja, det er da faktisk lidt skuffet over. Jeg havde da lige håbet på, at vi kunne nøjes med at smide 5 skovlfuld heroppe i. Selvfølgelig, vores vogn er måske også lige stor nok til at fylde biogasanlæg op, fordi den kan faktisk nå at følge med det ned til at producere det, eller hvad hedder det, til at omdanne det. Det hedder, man har faktisk et eller andet ord for det, men jeg kan bare ikke lige huske det. Sådan der. Til at få det bearbejdet. Så hed det. Det er pænere ord end det jeg fandt på til at starte med i hvert fald. Jeg synes jeg faktisk ikke rigtigt, at det svinder så meget i det min silagestak her. Men kan den ikke hæve højere? Det kan han ikke da. Den skal nok blive fuld i en fart. Nu skal jeg bare lige have alle mine instrumenter her slået til, så jeg kan se. Ah, den er snart halvfuld faktisk. Så. Ja, man kan nok høre, når jeg skifter gear, hvis jeg lige får slået for hårdt til gearstangen. Det er jo en af de ulemper, der følger med, når man har sådan et lydapparat, som jeg har fået fat i. Den tager alt. Det er jo lige før, uden jeg ved det, når hvis jeg tager, så stikker mikrofonen helt hen til munden, så tror jeg faktisk, det er lige før, man kan høre Kajos og Baktus. De måske er ved at lave en eller anden form for hus, faktisk til dem, der kender Kajos og Baktus. Det er historie fra skolen af. Det er dem, der lever inde i tænderne og graver huller i tænderne. Ej, det var bare pjat. Ej, det var ikke pjat, at det er Kajos og Baktus. Det var bare pjat, at mikrofonen den kan høre det. Men den kan høre rigtig meget. Nogle gange lidt for meget, synes jeg. Godt tager så for noget af det her undertoner her slået fra. Men det prøver jeg. Om jeg kan. Sig mig, hvorfor giver det ingen penge? Skal nok lige, om den allerede har et, det den kan nå, den der konvejerbælt. Det har den da sikkert. Så mange penge gav det der faktisk ikke så. Vi havde da over 1 million, inden vi startede med at køre i biogasanlægget. Så meget mere end 1 million har vi da egentlig ikke nu. Hmm. Sådan. 88% fuld. Vi er nok nødt til at have en gummigede med derned. Men jeg kan nok ikke komme til at lade sag dernede nu alligevel. Og vi kan måske gøre noget andet uden gummigede, faktisk. Det prøver vi, når vi kommer derned. Vi prøver at køre den ned uden gummigede. En skovlfuld mere. Så skulle det gerne være rigtig fint. Så. Det var der. Den her, den kan vi egentlig bare sætte herinde i silo faktisk. Så er den fuld til næste gang. Sluk for den. Yes. Hop. Sådan. Og afsted. Vi kan jo egentlig bare skyde vores vores transportbånd dernede, dem kan vi bare skyde lidt ud faktisk. Du kan ikke tage at sætte noget løs på, og så noget rotorblink. For at vise, at nu kommer vi i vores nye traktor. Så må vi håbe, at Niels Hansen han ser, at nu har vi det nemme fået den nye John Lærer. Så det ikke kun er ham, der har de store maskiner og de fleste marker. Jeg tror ikke, han har sådan en stor, fin grøn traktor, som vi har der. Jeg hellere tage fart af. I god tid. Og blink nu, når vi har 51.000 liter ensilage. Det er ham, der kan vi godt nå. Han kører alligevel kun 35. Sådan. Så må vi se, hvor mange skilte, der er blevet kørt ned herhen, hvad vi tog gummiged med hjem. Nogen må der være. Det var lige tidligere begyndt at blinke. Faktisk så tidligere, at den nåede at slå fra, inden jeg havde kørt rundt her. Ja, der mangler et skilt. Og den har de været ude at fjerne, så kan vi godt tage den vej her rundt. Ja, den kan jo så ikke nå længere, nej. Nå, det er bare gået i stå. Det er det. Så fordi jeg hopper op på transportbånd, så kan han lige pludselig godt køre. Hvor meget er der en i her nu? 26.000. Ja, vi kommer ikke af med det hele, eller? Eller den æder ikke det hele nu, det gør han altså ikke. Jeg vil da ikke høre hen og læse det af. Der ligger en lille sat ensilage der foran, og som det her, det kunne jeg faktisk overhovedet ikke fjerne. Men det kan godt være, at jeg kan det nu. Det må vi jo prøve. Jeg tager faktisk helt her udefra. Ej, det var da måske også lige at være ond nok på den her stakkels vogn her. Skal vi lige herned og kigge. Så vi lige har en lille smule hånd i hanke med, hvordan vi får læsset af. Lige snart den begynder at tippe, så skal jeg nemlig køre. Så der tippet den nedad. Nå, det sådan. Lidt frem igen. Lidt frem igen. Sådan der. Så kan den egentlig bare få lov at stå og passe sig selv. Synes jeg. Imens vi kører hjem og finder på noget andet at lave. Nu kan vi jo lige starte med at køre op og smide den her op ved ensilagesesiloen. Og så kan vi begynde at kigge på, hvad vores dyr de skal have og spise. Det er et eller andet. Åh, det skilt det så jeg ikke. Det var ikke mig. Det skilt der mangler her, det var heller ikke mig. Nu skulle jeg også have været ind i skoven for at se, om der holdt noget derinde. Det gør der faktisk ikke. Kan jeg se herfra. Og på det lille billede, der må jeg kunne se, om der holder nogle af mine ting. Det ser ikke ud til, at det gjorde. Men jeg tror, at køerne, de kræver lidt vand, og de kræver lidt af alt muligt forskelligt. Så det må vi jo hellere gå i gang med at få dem givet. Og fårene selvfølgelig. De skal jo ikke lide under, at jeg har travlt med at sælge en hel masse til biogas. Nå, det er når biogasanlægget er fyldt, så stopper det måske. Så er det jo måske en dum idé at bruge. Nej, det er det ikke. Den kører der videre. Ligegyldigt. Skal vi se, om vi kan gøre det her lidt nemmere den her gang. kan vi nok ikke. Vi kan nok ikke komme rundt her, kan vi det? Nej, det kan vi nok ikke, nej. Den vej kunne vi da. Nej, nu drejer den alt for meget igen. Det lykkedes mig at rette den op, inden jeg fik brækket og rør af til gyldesugeren der, eller gylde omrører eller pump, eller hvad det nu er, der lige sidder der. Den her, den er faktisk nødt til at lige bakke herinde under. Og det er ikke fordi, jeg bare gerne vil øve med i at bakke, eller fordi jeg synes, min nye traktor, den skal holde lige under og tage. Det er egentlig fordi, vi skal nok ind og have fat i den der vandvogn der. Og så ud og luk døren, så vi ikke risikerer, at en hel masse katte, der lige har tænkt sig og skal op og sove på mit fine sæde. Det gider jeg ikke. Sådan. Så skal vi have tjekket til de dyr der. Vi kan lige rende om og kigge, hvordan det ser ud. Jeg tror det er mig det. Altså, jeg synes faktisk det er ved at være længe siden jeg har givet dem noget strøelse, men det har de heller ikke så meget brug for her om sommeren. Nej, det har de så tilsyneladende ikke, nej. Der er jo intet. Og det ligger derovre. Jeg mente bare der skulle ligge her på spalterne. Ja, den ko, den er så chokeret over den ingen strøelse har, at den bare helt sten faktisk. Nå, vi må ind og kigge. Det gør vi der. 1, 2, 3, 4. Ja, de mangler jo vand. Det er det vigtigste. Nå, straw, det har de bare fuld gas af. Det var da mystisk. Og så mangler de græs. Vi kan starte med at give dem noget vand. Og det kan vi jo lige passende tage vores lille Fiat. Så kan vi have den startet. Så laver vi også lidt andet i dag, end der bare absolut at køre en slage. Det kan da godt være, at der er nogen, der er måske træt af, at vi bare laver det samme og det samme hver dag. Men jeg synes egentlig lidt, at sådan en realistisk serie, den kan egentlig godt bære, at man laver tingene fra en ende af, og man laver tingene færdige. Må ikke det er der, så? Det kan stadigvæk ikke nå. Hvordan er det nok kommet helt derind og stå? Kan den ikke komme på den traktor her eller hvad? Der er noget jeg ikke fatter. Nu skal jeg lukke den dør der, for ellers så hiver jeg nok den af lige med. Nu skal jeg ned til at helt over på den anden side herovre. Og se om jeg kan komme den vej ind til den. Det kunne jeg. Så nogenlunde. Og den er helt fuld. Det er jo perfekt. Den kan vi godt hejse derop, og så kan vi lade den sidde. Sådan, kører. Og så har I simpelthen bare at give noget mælk, og I får alt det dejlige vand. Ja, der må være nogle opdateringer, der gør, at tingene de måske går lidt langsommere nogle gange, fordi det her, det kan da ikke passe. Det skal tage så lang tid. Ja, det skal det åbenbart. Nå, det beklager jeg rigtig meget. Men sådan er det nu engang. Så må den være ved at være fuld. Jeg lavede lige det, man kalder et jump cut. Der var vist ingen grund til, at vi sagde flere 100 mennesker og ventede på, at køerne lige fik vand nok til 3 dage. Nu kører vi over til foran, og så giver vi dem resten. Det tager nok også 100 år. Nej, jeg mener ikke 100 år. Det er jo en talemåde, fordi jeg elsker at overdrive. Elsker at overdrive. Jeg overdriver så meget, at der er ingen, der tror på mig. Og nogle gange. Nogle gange så overdriver jeg også så meget, at det er nemt at høre, at det bare sludder, der kommer ud af gabet på mig. Men sådan er det jo. Der holder vores fine grønhøster. Den skal vi opruge. En af de nærmeste dage. Det var faktisk svært lige at dreje der, fordi den lige skulle autosave. Der kom der lige et hak. Men det passer jo næsten med, at der er gået en dag. Jeg tror faktisk, at hvis man starter klokken 9 om formiddagen, det kan vi gøre i næste episode. Det bliver jo så først i næste uge. Det bliver efter jul. Der kan vi prøve at starte klokken 9 om formiddagen, og så kan vi prøve at se, om vi kan køre om en dag er cirka. Eller om en episode passer man en dag, hvis den kører på 15 i speed. Nu speeder jeg i hvert fald lige herover og får det her læsset af. Det tager lige så lang tid. Jeg ved ikke, om den læsser af, hvis jeg hopper ud. Det kunne da bare være fint, hvis den gjorde det. Det kan vi lige se herinde. Det gør den. Hvad hvis jeg slukker min traktor? Ja, vi skal ud og have det undersøgt der. Det gør den. Det var da fedt. Ved du hvad? Den kan stå og læse af der. Helt for sig selv. Det gider vi simpelthen ikke at vente på. Og tiden er gået. Klokken er 17:30. Kan jeg se oppe i højre hjørne. Så med det vil jeg sige tusind tak, fordi I så med. Tusind tak for i dag. Jeg håber, I får den mest fantastiske jul, I nogensinde har fået. Og de gaver, som I har ønsket jer. Og så ses vi i næste episode, og det bliver efter jul. Hej så længe.